Familien Flamand fra Danmark er på vej til Trysil. Selvom familien har været på skiferie rigtig mange gange, så har de aldrig tidligere besøgt Norge. Så der er lagt op til brud på mange af familiens skiferiefordomme. Jamen, vi har jo været typisk i Frankrig og i Østrig en del gange, hvor vi ynder at tage hen, både på grund af, at der er så hyggeligt dernede, og skiterrænet, det finder vi er passende til vores niveau. Men hvorfor ikke Norge? Hvorfor har I aldrig været i Norge før? Den helt store faktor, det er nok, at vi tænker, at det er rigtig, rigtig koldt. Der er godt nok varmt for. Pister, der er relativt lette. 45 grader. Det er altså godt nok stejl. Som erfaren skiløber med overlangt kendskab til Trysil, har jeg lovet at hjælpe familien til rette. Og nu er jeg ved at være der. Det er derovre, de bor. Velkommen til Trysil. Hej. Og I troede, at det altid er koldt i Norge? Ja. Det er det ikke. Det er en uge før påske. Det er faktisk plusgrader lige nu. Men der kommer sne igen, så bare roligt. Og her er masser af sne på pisterne. Dejligt. Men koldt, det er her altså ikke. Den er godt nok tung, den der. Jeg ved ikke, hvad det er, de har med. Men en ting er sikkert, når man er på hytteferie i Norge, så bruger man faktisk mindre tøj, end når man er på hotelferie sydpå. Dels er der rigtig mange gange, man ikke får klædt om til aftensmaden. Man er for træt, man render rundt i lange underbukser. Det er også rigtig hyggeligt at spise middagen i lange underbukser. Og lige når man skal til at klæde om sådan til aftentøj, så ender man med at gå i seng. Og I har solcreme? Solcreme er også taget med, ja. Det er fedt. Hvad siger du, Frederik? Meget fed hytte, ikke? Jo. Det ser ret godt ud, det her. Fjernsynet, det er større end min første lejlighed. Det er jo en mandefrem, det her. Ej, det er super lækkert. Rigtig flot. Når man kommer fra Danmark og skal til Norge, så skal man købe alkohol og kød hjemmefra. Men faktisk er der ikke den helt store forskel på priserne. Så når det godt alligevel kan betale sig at købe rigtig meget mad hjemmefra, så er det for at spare tid. Det kan godt være, at det kan betale sig at tage grøntsager og kød og sprut og alt muligt med. Men én ting, man ikke længere skal tage med til Norge, det skulle man i gamle dage, det er sengetøj. Håndklæder, linned, alt det der. Det leger man. Det gider vi ikke slæve med. Og så kan nordmænd noget med køjesengen. Skulle Frederik heroppe i overkøjen falde ud, så drætter han ikke helt ned på gulvet. Man ryger bare ned til Jonathan. Vil du gerne have besøg, Jonathan? Ja. Det gider du ikke, vel? Nej, tænk det nok. De er rigtig fede. Prøv lige at komme med herud. Her er Europas største tørretumbler. Jeg ved godt, det her det er en sauna. Men har man nu vasket tøj, har man 27 våde skisokker og lidt undertøj, så er det altså også et fedt sted at tørre tøj. Det er klart næste morgen. Det er en sauna, men nordmændene har så meget energi. Jeg bruger dem som tørretumler.